Esta es la leyenda del río Amazonas. La leyenda cuenta que hace muchos, muchísimos años había muy poco agua. For mange år siden i Peru, dybt inde i Amazonas, har man fortalt myten om, hvordan en af verdens mægtigste floder blev til. Amazonasfloden. I regnskoven var der næsten intet vand. Der var ingen floder, ingen søer, åer eller vandfald, og det regnede kun meget sjældent. Dybt inde i junglen boede en lille familie. Det var to brødre og deres bedste forældre. Bedstefaren bar på en stor hemmelighed. Bedstefaren vidste nemlig, som den eneste i junglen, hvor der var vand, og han havde bestemt ikke tænkt sig at fortælle nogen, hvor vandet kom fra. Jeg gider ikke vente mere. Hvorfor skal jeg altid vente på bedstefar? De to brødre synes, at det var tarveligt. Hvorfor måtte de ikke vide, hvor vandet kom fra? Særligt når de nu hver dag skulle bære de tunge krukker med vand på hovedet hele vejen hjem. Men hver dag gik det den samme lange, lange vej gennem junglen med krukkerne. Men der var nu en helt særlig grund til, at bedstefaren ikke ville fortælle nogen, ikke engang hans egen familie, hvor vandet kom fra.
mand. De er vand, de er vand, de er meget vand. Hver dag var den samme. Drengene og bedstefaren gik den lange vej efter vand, og drengene fik stadig ikke noget at vide. Drengene blev mere og mere utålmodige, og de var efterhånden godt trætte af bedstefarens hemmelighed. Bedstefaren gik længere og længere ind i junglen. Så dybt inde i regnskoven var der ingen, der vidste, man kunne gå. Fra det kæmpe store træ væltede det ud med det dejligste vand. Drengen, der forvandlede sig til en kolibri og havde fulgt efter bedstefaren, fortalte ivrigt sin bror om det store lupuna-træ med det dejlige vand. Drengene besluttede, at det ikke skulle være hemmeligt længere. De kaldte derfor på alle dyrene i junglen. De vidste, at de måtte fælde det store træ, hvis de skulle have fat i vandet. Og fælde det, det kunne de ikke selv gøre. Junglens dyr ville hellere end gerne hjælpe drengene. Alle dyrene ville vide, hvor der var vand. Brødrene fortalte dyrene, at for at få fat på det herlige vand, måtte de alle hjælpe med at fælde det store lupuna-træ. Thank you.
store som små. Alle hakkede de og hakkede de løs på det store lupunatræ. Men lupunatræet var ikke sådan lige at fælde. Og selvom de arbejdede hårdt, kunne de slet ikke fælde det store træ på en enkelt dag. De måtte opgive, godt trætte. De besluttede sig dog for, at de måtte forsøge igen næste morgen. De måtte jo have fat i vandet. Men bedstefaren havde lovet at beskytte det store træ. Det var hans hemmelighed. Bedstefaren vidste nemlig, hvor vigtige de store træer var for hele regnskoven. Men drengene kunne kun tænke på alt det vand, som var inde i lupunatræet. De måtte fælde det store træ. Den ældste af brødrene var sikker på, at det var bedstefaren, som havde reddet træet. Han besluttede sig for at finde bedstefaren. Han måtte sørge for, at bedstefaren ikke kunne hjælpe træet. Snart flød vandet i store mængder fra det store lupunatræ. Nu var der vand til alle. Vandet blev ved at vælte ud af træet. Og inden længe strømmede vandet gennem junglen. De havde skabt en flod. Amazonasfloden. Og med alt vandet og floden kom alle de forskellige fisk. Der findes mange forskellige fisk og dyr i Amazonasfloden. Der findes flere end 2.000 forskellige slags. Du kan endda være heldig at møde en lyserød delfin. I dag kan du sejle med store tankskibe på Amazonasfloden, og du kan sejle helt til Brasilien fra Peru. De folk, der bor langs Amazonasfloden, bruger floden hver eneste dag. De bruger floden, som vi i Danmark bruger veje. De bruger den til at komme til andre byer, og de bruger den til fragt af træ og varer. Og de fleste af de folk, der bor her, lever af flodens fisk. Børnene elsker floden.
Amazonasfloden er derfor meget vigtig for de folk, der bor her. Den er vigtig for både mennesker, dyr og planter. Men i dag er floden mange steder forurenet af både affald, olie, benzin og ikke mindst af plastik. Al den forurening er skadelig, og mange fisk er i dag uddøde, fordi vandet her er forurenet eller forgiftet. I den gamle myte fældede de to drenge lupunatræet, fordi de ville have fat i vandet. I dag så fælder man træerne i regnskoven af helt andre grunde. I dag brænder man regnskoven ned, fælder træerne, så man kan dyrke landbrug, producere kul eller endda bygge små guldminer. Og hver eneste dag, året rundt, fælder man et stykke af regnskoven i Peru på størrelse med 2 fodboldbaner. Jo mere af regnskoven vi fælder, jo flere dyr og planter forsvinder, og når de først forsvinder, ja, så kommer de ikke tilbage igen. Hvert eneste træ i regnskoven er vigtig. Lige så vigtig som det store lupunatræ. Så vi skal passe godt på regnskoven. Og vi skal passe rigtig godt på naturen.